Slankekur, par 14, prøv at se den hårdsted i dag. Rigtig varm. Nå, slankekur, par 14, baby. Hvor mange dage siden er det, vi startede? Var det den 13. vi startede? Så se her, slankekur, slankekur, det er part 1. Jeg kan jo ikke finde det. Slankekur, part, okay, part 1. Det var den 13. Jeg glemmer det hele tiden, ikke? Så i dag, der er det, ikke, dag 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dag 9, mine damer, her i slankekuren, ikke? Og det skal fejres med, ikke, nogle tomater, majs, og så to kyllingelår, ikke? Så ja. 101 kilo er på lige nu, og det er bare med at fortsætte, og det er ikke så vigtigt at kigge på vægten. Det vigtigste bare er bare at fortsætte med at spise de rigtige ting. Så senere kan jeg også sagtens spise brød og så videre, så videre. Bare man gør det i mindre portioner, ikke Babba? Mindre portioner. Er det, der skal til. Det er bare det eneste, det kræver. Og bare ramme nogle små portioner. Okay, Babba? Vi skal lige have en bid af det her. Jeg er ekstremt sulten, du fatter det ikke. I går, der havde jeg en krise. En krise i Slankeland. Fuldstændig vanvittig. Første dag, jeg faktisk rent faktisk haft en krise. Så der åbnede jeg køleskabet 10 gange. For at se, om der var noget. Spise en pære. Problemet er, den pære, der vi havde, den var helt milet, så den var virkelig dårlig. Så ja, det var en krise i går. Der kunne man godt lige have fyret... Der kunne man godt lige have fyret, hvad hedder det? En liter is ned, ikke? Har giga jordbæris. Giga chokoladeis. Hvis det skal være. Har chips. Har alt muligt lort. Ja, så der er ikke så meget mad lige her, men det er bedre end ingenting, baby. Jeg skal spise kylling igen i dag. Og så skal jeg snart have købt, jeg ved ikke. 20 kilo kylling ind eller andet, så jeg altid bare har kylling i ovnen, ikke? Så. Langt kun forhold til dem, damer og herrer. Det er lækkert. Det er sådan, det skal være. Vi har simpelthen for mange år bare spist, hvad fanden vi har lyst til. Så derfor. Så er det nu. Ned og ramme. Jeg vil sige, 90 kilo. Det er pænt. Sige, mellem måske 85. 85 og 90. Det er pænt. Sidste år er vi nede 89. Jeg vil sige, 80, der bliver lige for try hard. Det er lige for meget. Måske sådan, mens det er så, måske lidt vægt op og ned mellem 80 og 90. Tænker jeg. Fordi hvis det er sådan 95, så er vi lidt for tæt på 100, ikke? Det vil jeg nok sige er målet. Ikke? Og så hvis det er 90, så er vi tager 15 kilo. Og hvis det er 85, så er det 20, ikke? Og så behøver det heller ikke være mere end det. Fordi vi skal jo ikke ramme et eller andet psykologisk træningscenter og så videre, så videre. Det skal vi ikke. Vi skal bare spille det bedre. Fordi jeg er ikke ædesvin, jeg kan æde, du ved. Hvad som helst, så når som helst, hvad som helst, når som helst. Ikke hvad der. Når man sidder foran skærmen så meget, så nytter det ikke noget, hvad? Så ja, det er glimrende. Det var ikke fordi det var svært det her. De her kyllingemitser, de kom i ovnen. Så en dåse majs ud over, og så bare nogle tomater tilført, så det var lige så hurtigt som at fyre en krydspita i ovnen. Ja. Som sagt, da jeg tabte mig giga sidst, der stod jeg jo hver dag og lavede mad. Stegte bøffer osv. Men der havde jeg ikke nogen, der havde jeg ramte jeg heller ikke. Der havde jeg ikke noget barn osv. osv. Ja. Der lavede vi heller ikke YouTube-videoer. Jeg streamer osv. Jeg spiller bare
Jeg tror, Heroes Storm var lige kommet ud, der spiller bare Diablo. Diablo 3, ja. Så videre, så videre. Jeg gamede ikke så meget. Jeg så egentlig bare mest Twitch dengang. Ikke med Twitch, ikke? Jeg vidste det ikke, at dansk Twitch eksisterer. Det ville jeg stadig ønske, at jeg stadig ikke, gjorde. Det må jeg sige. Jeg vil ønske, at jeg ikke vidste det. Kylling. Og hvad har I? Der er godt med noget kylling. Jeg har egentlig lavet to af de her tallerkener. Med to kylling i et år. Og så den anden der gik og rodfrugter i. Jeg har sådan en rodfrugtmix, jeg lige puttede ind i ovnen i går. Jeg puttede ind i ovnen i går. Og det er egentlig... Den tallerken ville jeg egentlig helst have først. Men jeg kunne ikke se forskel på dem, fordi jeg havde sølvpapir over tallerkenen, ikke? Ind i høleskabet, ikke? Så jeg prøvede at tage den rigtige, så ramte jeg forkert. Jeg gider ikke putte sølvpapiret på igen, men det er for koldt, ikke? Så ja. Hov. Så. Det er ikke så meget mad i faktisk kæft her, men det er i hvert fald et eller andet i maven, ikke? 2 sekunder, vi skal lige have. Jeg skal ligesom, vi lige kan få en lille smule mere af de ben der, ikke? Skal du noget vand her? Dagens første tør vand. Sådan dagens første rigtig tør vand. Eller dagens første cola, eller hvad fanden det er. Det er tid. Her er det virkelig. Det er virkelig sygt. Det er det virkelig. Det er virkelig. Det er virkelig monsteragtigt. At ramme dagens første. At ramme dagens første stødning. Det er det sgu. Det er virkelig. Wow, baby. Det er virkelig vildt, ikke? Så ja, drakker han fortsætter. Der er en kuren. Det kan godt være, at de skal ud og have noget havfras her lige om lidt. Det kan godt være. Jeg lige skal det. Får ikke ud af papir her. Jeg skal nok lige ud og have noget havfras her med, fordi ja. To kyllinglår her. Er der fået lov? 2 mini-kyllinger her. Det er jo ikke så meget. Ikke så meget til en stor drakke, misvær. Ja, det er jo ikke, jo. Men ja, der er ikke noget at gøre, baba. Det er nu eller aldrig. Jeg er 35. 36 og nogle måneder. Så det er nu eller aldrig, baba. Ikke? Fordi, hvad så, skal jeg ændre det, når jeg er 45 eller hvad? Skal jeg så til at ændre det? Det kan man selvfølgelig også gøre. Men... Jeg er nødt til at ændre det. Du ved. Jeg er nødt til at ændre det nu. Så der er mindre chance for diabetes og alle mulige andre gigasygdomme. Man kan lige så godt minimere chancen. Sådan. Ja. Fordi så får jeg sgu aldrig ændret mig. Sindssygt. Så ja, maven har det bedre. Men ja. Brug her, baba. Det er ja, den er hård lige nu, og den var hård i går, men fortsæt bare, fordi jeg får bare ikke op. Jeg kan godt gå ud og tage for eksempel sådan et glas kakao, for eksempel. Det kan jeg jo også, du ved, jeg har stået på med kakao, der med. Det kan jeg jo også gøre, du ved. Det er ikke noget problem, at jeg skal også ramme nogle kurlejt og så videre på et tidspunkt. Det skal jeg også ramme 100%, ikke? Ja. Det kan jeg sagtens. Stangkorn her skal heller ikke køres. Altså, det skal ikke køres så hårdt, fordi det skal være det er jo en permanent ændring. Altså, det er jo en permanent ændring. Det er jo ikke, altså, det er jo ikke sådan, at vi siger, så kører vi det her 3 måneder, og så stopper vi. Det gjorde jeg jo sidst. Ikke? Det gjorde jeg jo sidst. Så stoppede jeg igen. Ikke? Altså, jeg så faktisk lige på TikTok i går. Jeg ved ikke, jeg kommer ikke op på min For You page. Jeg kan lide, hvad han hedder. Men han stod nede i sådan en, bager eller andet, og så sagde han, at han ikke spist kager og så videre i lang tid. Så prøvede han at spise det her for nylig, og så synes han bare, at det smagte virkelig, virkelig dårligt. Altså,
synes jeg bare, at det smager rigtig, rigtig dårligt med alt det der sukker og så videre i kæften. Og det har han ret i. Hvis man ikke har spist kager, altså jeg tror ikke, om det var et halvt år, han ikke spist kager, eller helt år, han ikke spist kager, og så prøvede en kage, så smager det så dårligt. Og det kan jeg godt huske for sidst, som sagt, da jeg havde efter tre måneder, gik jeg ned i den lokale Lidl, der hvor jeg boede før, og købte en McDonald's mix og en pose chips, og så prøvede jeg at spise det, efter jeg ikke havde spist det så lang tid. Shit, man, det smagte så dårligt, så jeg smed det ud. Så hvis man virkelig ikke spiser slik, chips og så videre i lang tid, kage, og du så går ned og æder det, så smager det virkelig dårligt. Det lyder mærkeligt, når man er vant til bare fucking at hygge. Vi skal også have nogle booster og sådan noget, det bliver vi også nødt til at få et eller andet, jeg skal have, eller jeg skal også have nogle booster og så videre, det skal jeg også have, ikke? Men det smager virkelig dårligt, når man ikke har spist længe. Det lyder mærkeligt, ikke? Det lyder mærkeligt, hvis man er vant til at spise det. Det smager fucking lækkert, man. Alt det gode sukker hedder, fuck, det er godt. Men hvis man kan, lade være med det, så er det altså virkelig, virkelig varmt. Så vender man sig af til det. Så vender man sig af med det. Det er ligesom, hvis der kommer en anden gigaudsultet barn fra Afrika eller andet, så kan man heller ikke klare et stort Big Tasty, der har været et stort ny homestyle, der kan man jo ikke klare. Vel? Altså, det kan den jo ikke. Vel? Så ja. Danny Babe, slankekur part 14 kan jeg se. Vi fortsætter slankekuren. Jeg tror ikke, der kommer flere slankekursvideoer i dag, men vi støder, og så holder det kort tilbage, når landskabspausen er færdig. Ikke? Det var hårdt at spise der meget her. Det er lidt hårdt, når man ikke spiser længe. Det skal man lige vente sig til. Men det er godt, at vi rammer slankekuren, fordi at, hvornår fanden skal vi ellers gøre det? Ikke? Danny, indtil videre, stor succes. Vi snakkes ved. Hej.